Hej, og i dag skal vi simpelthen se, at vi kommer ned på et tunnel. Secret Og Tunnel. husk at like og subscribe. Det er helt gratis. Dernede. Det er dernede. Så kan jeg lige stille kameraet, hvor at det kunne være et godt sted. Et godt sted ligger om. Kunne det ikke være, hvor at I kan se os? Kom der ind. Måske lige. Måske sådan her. Okay. Og vi kommer bagved noget godt. Vi kan da godt stille den helt heroppe egentlig. Deroppe. Emil? Kan du stille kameraet helt heroppe? Hvorfor deroppe? Sådan på Aarhus er det. Men så kan den jo ikke se os komme igennem. Hvad? Og jeg har en idé, hvis jeg stiller den lige her, ikke? Fordi så kan den... Vent lige. Hvad nu, hvis jeg stiller den i luften? Lige her. Der. Nu kan den se os lige perfekt ind til det der Secret Tunnel. Ja. Jeg prøver lige at tjekke igen. Fordi jeg skal være helt sikker. Okay, jeg fik ikke nok fart på. Jeg får ikke nok fart på. Okay, jeg kan ikke se det. Men lige hvad nu, hvis jeg kan komme derop. Ja. Den kan se os. Kom derind. Nej. Hvad skete der? Jeg kom ind i cigaret, tror jeg. Jeg fløj bare op bare lige. Så stoppede den bare med at kigge. Er det. Ja. Og nu kommer jeg. Og nu gør jeg det. Men Noah, vil du vide noget sjovt? Ja. Lige der, hvor jeg skulle til at filme den her video, ikke? Der er ødelagt mit lys. Så jeg filmer med intet lys lige nu. Så jeg har bare LED-lys over alt i mit rum. Og det duer da rimelig godt. Nej, jeg vidste ikke, det var i. Det er fint. Det er en god idé. Det var det ikke. Prøv at omklæde rammer den, fordi man ikke kører der, hvor man skal køre. Ja. Det var helt vildt hårdt, det der. Så nu får jeg den noget. Og det her, det er en part 2. Noah? Ja. Jeg fik den. Nej. Helvede, mand. Nej, det gør jeg ikke. Og ligesom vi sagde i sidste video, det er jo sådan, den der først kommer i Secret Tunnel, må bestemme den næste challenge. Som den anden skal udføre. Ja, så vi begge to skal udføre. Nej, den der havde jeg flået lige ind i. Men så nogle gange, så synes som om, man ikke kommer ordentligt på, for vi flyver enten flyver op i siden der, så flyver vi helt ned i Oslo. Så rammer man lige der i kanten. Nej. Nej, jeg fik for meget fart på. Jeg så det godt.
Ellers så havde jeg legnet den op helt perfekt. Så, og så gør jeg sådan her. Ja, røg ind i muren, og så bremsede jeg helt. Hvorfor fuck, hvad skete der der? Ja. Det skal ret til side. Så, den her får den på. Alt for meget fart. Snemand. Skal vi ikke bare tage en anden challenge? Den her, den er alt for svær. Vi kan bruge flere timer på det. Vi ved ikke engang, hvordan vi bremser. Ved du, hvordan man bremser? Nej, det kan man ikke. Eller tage sin hånd på muren, det kan også være. Nej, jeg var flere på den. Ej, den så jeg! Jeg har en idé, hvor man bremser lidt. Det er sådan her, man bremser lidt. Se, og så har jeg bremset lidt. Nej, der var for... Jeg... gør det godt, det der. Jeg nåede også at se det. Jeg kigger altid, når den anden den gør det. Når du gør det. Det er sjovt at se sådan en ny på op i. Jeg kan også godt prøve at se, hvordan det ser ud. Ja. Det er okay. Hvordan skal vi sådan her? Jeg vidste det. Jeg prøvede at se, om jeg kunne indhente dig. Fordi jeg stod stille i sådan 20 sekunder. Nej, vi så det der. Ej, nu er en, det er en. Nej! Jeg hader den her challenge. Det er virkelig også en fuldstændig umuligt. Okay, jeg får den. Jeg har den. Der er for meget. Jeg har den. Nej, det var fandme dårligt. Det var fandme dårligt, at begge to det der. Hvor fanden står kameraet inde? Det står lige ved rampen. Sådan kan jeg se os flyve ind i den, når vi klarer det. På det tidspunkt. At jeg håber, vi kommer til om 20 år. Okay, det var dårligt. Ja, helt vildt. Hit det der. Ja. Jeg har den. Jeg har den ikke. Jeg bremsede helt. Oh my god. Jeg nåede ikke engang at komme helt over. Så meget bremsede jeg. Hop. Hop. Og så får jeg fart på. Så gør jeg sådan her. Og så hopper jeg op. Jeg hopper op. Tæller det der? Tæller det? Jeg er allerede ved at være træt af den her challenge. Man skal bare gå sådan her, hvis man vil klare den. Og så skub fra der, og så til venstre. Og så op. Og så... Secret tunnel! Hvad røg du i? Secret tunnel! Nu? What the fuck? Røg ind i? Ej, jeg løb ind i.
Den havde du haft. Den har jeg. Jeg har den ikke. Løb for satan. Jeg havde den her challenge. Det var virkelig. Vi giver den 3 forsøg mere hver. Jeg prøver allerede at tage kameraet. Det kan være, at vi kan prøve det her, og se om vi kan klare den i en anden episode. Jeg fik kameraet. Ja, vi tager den sidste her. Det er så svært. Så, det har jeg. Ja, nej, sådan der lige. Ja. Okay. Jeg kan bare prøve at holde ud. Nej, og så bremsede jeg bare helt. Ej, okay. Giver vi op? Nej. Vi har den nu. Men mærken finder to får den nu. Det kunne være sygt, eller bare en af os fik den. Så, jeg har den nu. Ja, det har jeg. Og så... Secret Tunnel! Secret Tunnel! No way! Secret Tunnel! Det håber jeg, jeg fik på kameraet. No way! Secret Tunnel! No way, du lige fik den. Jeg sagde, at jeg smagte. Vi fik det på kameraet. Nej, min kamera. Men jeg kunne bare se den. Jeg kunne bare se den. Jeg sagde, at jeg havde den. Okay, den har jeg. Det har jeg. Jeg har den. Jeg har den. Jeg har den. Jeg har den. Jeg skal bare line den op perfekt. Nej! Jeg var lige ved siden af. Var du? Det var nok ikke. Du har den ikke igen, du har ikke. Nej, hvad fuck skete der? Han lige stod ved at flå bare til siden. Jeg var en lille bitte smule tæt på. Det var bare sådan sygt langt væk. Nej, jeg var lige under den. Nå, det var også et lille Hold nu fast, det er varmt. Okay, Jeg har den. Jeg har den. Jeg har den. Jeg skal bare ramme perfekt. Okay, og det gjorde jeg bare ikke. Og I fik med en gang. Du skal jo egentlig bestemme challengen nu. Du har jo fået den. Ja. Ja, det er faktisk ret sjovt. Så tager du den der tur, så bestemmer du challengen, eller hvad? Jeg er bare oppe ved snemand, det er du bare ikke. Okay, det er du. Hvor er kameraet nu? Jeg har det lige her. Okay, godt. Vi er væk.